Ace big first pot. No. Hold on, I'm going to get my own camera. The power! Det er også CX. Nej, det er bare almindeligt. Det er altid noget. Jo, EX igen, lad os jo CX. Der har en full art og almindelig nu. Var det full art eller nej, det var en almindelig. Jeg fik en full art til Celebration. Jordan! Det er heat trend full art. Ja. Det var så de tre EX'er. Den er heller ikke brug for flere. Jeg tror sagtens, at jeg kunne bruge det, men et kort der ude for format, så... Så det er jo ikke, fordi det er til at spille med i turneringer. Nu er det en Dragonite. Det skal jeg falde til Dragonites der. Ja, så man ikke er vant til, at I forstyrrer mig. Det var ikke positivt. Får nok højst 3 EX i sådan en der box. Kingdra! Det er sjovt. Må jeg tænke, hvad du har fået indtil videre? Nej. Det er endnu flere. Det er flot, står.
Det er sjovt, jeg har ikke troet nogen dragon her endnu. Nå, der var en. Så er en dragon her. Jeg har ikke brugt flere af. Jeg har alt for mange af. Nu slår du. Vi ser en fuldbillede af, og en eller anden. Det der er en fuldbillede af. Nu er det en plasmapad. Det skal ikke bruge sådan noget. Det tager alt for lang tid. Der var en kirsis. Du har 3 lige slået den. Nej, det har jeg ikke. Se, den er helt nede ved off-figure. Ja, 3D det lyser, fordi at det er muligt at have 3D på. Nu er chandelure. Det er først. Det er rent faktisk. Passer, jeg kommer til at have den. EX. Lol. Jeg fik faktisk 4 EX i den her boks, indtil videre. Gjorde du? Ja, jeg prøvede 3 før vinter. Hva? Ja, jeg prøvede 3 før vinter. Det er godt. Så det er da en god boks. Så. Fløren har jeg ikke rigtig fløren. Så jeg har jeg lige været. Sekulo. Skal jeg ikke bruge sådan noget. Så, endnu en gearfish. Så kører vi. Nej. Full art juniper. Så er det en god box. Så er det alligevel ikke så slemt den box her. 4 EX'er, en full art og 2 gases. Juniper. Jo, jeg fik også en full art EX, men det ser jeg lidt som en selvfølge at få i en box. Styrex! Stilixen er ikke så god. Stilixen er ikke så god. Nej, det er bare... Heil!